되게. Ja, se du, om du kan få mad ud, Felix. Ja, prøv du at se, om du kan få mad ud. Ja, det er derinde. Hvad er med dig, Luke? Kan du klare den? Come on, lady. Mad. Ja. Ja. Jeg kan komme ud. Prøv at se, hvor glad hun er. Det er dejligt at se, at hun leger rigtig med dem. Ja, vi må se at komme op i gear, hva'? Dygtig.
Det er godt, de har hinanden at lege med. Felix. Nu skal jeg lukke den. Vi har to voksne hunde i pension i de her dage, så derfor så er der lige lidt ekstra.